Smil TV Aarhus. Hej og velkommen til Smil TV Aarhus. I dag der er vi taget til Scandinavian Congress Center, hvor vi har fået besøg af Tine Gøtzsche. Ja. Og kan du fortælle lidt om dig selv i første omgang? Ja, det kan jeg godt. Altså, der er jo nok nogen, der vil kende mig, fordi jeg i næsten 10 år var vært på TV-avisen på DR1. Og det stoppede jeg med for 6 år siden. Og siden da, der har jeg rejst typisk til sådan nogle steder som her, hvor jeg så styrer konferencer, altså en ordstyre eller vært, når folk har større arrangementer. Og det er faktisk også derfor, jeg er her i dag, fordi jeg skal styre et arrangement for Nykredit hernede lidt senere på eftermiddagen. Så det passede perfekt med at møde dig her. Og så vil jeg også sige, at så er der nok også nogen, der er her på det seneste har lært mig at kende i en lidt anden rolle, fordi jeg jo sidste år var med i Forræder. Og jeg tror også, det var det, der fik dig til at række ud til mig. Var det ikke det, Jacob? Jo, ja. Jo, det var det. Det tænkte jeg nemlig nok. Så. Hvordan blev du journalist og TV-vært? Altså, jeg har jo gået den meget traditionelle vej. Så jeg har gået på Journalisthøjskolen her i Aarhus, da den lå oppe nordpå, op over for DR, op på Olof Palmes Allé. Det er 30 år siden, jeg blev færdig som journalist deroppe fra. Så det var sådan den helt almindelige vej med optagelsesprøve og sådan noget. Og så vejen til TV, det startede egentlig, da jeg skulle i praktik faktisk som journalist. Der skal man jo i praktik på en journalistisk arbejdsplads. Og der kom jeg i praktik på TV2 Lorge i København. Så det var det første gang, jeg sådan lærte at lave TV. Og der lærte jeg at lave TV helt fra bunden. Ligesom du laver TV nu, og ligesom Simon, din ven, står og styrer kameraet. Sådan har jeg også arbejdet i mange år, ligesom dig. Jeg har holdt mikrofonen og været ude og lave interviews med folk. Og så langsomt, så udviklede det sig. Det var ikke sådan nogen plan, at jeg skulle være vært på fjernsynet. Men jeg kom ligesom til at arbejde nogle steder, hvor der så var nogen, der spurgte mig, om jeg kunne tænke mig at prøve det. Og så prøvede jeg det, og så må de jo have syntes, at det gik okay, for de blev ved med at spørge mig. Har du altid drømt om at blive journalist? Altså, det er jo faktisk lidt interessant, fordi der er jo mange, der drømmer om at blive journalist, fra de er helt, altså faktisk fra de børn eller unge. For mig var det faktisk lidt et tilfælde, fordi jeg vidste egentlig ikke rigtigt, hvad jeg ville. Og så havde jeg sådan snuset lidt til det der med at være journalist, fordi min familie havde en god ven, der var redaktør på Jyllandsposten. Så jeg var sådan blevet introduceret lidt til det. Og så på et tidspunkt, hvor jeg havde taget en helt anden uddannelse og troede, jeg skulle noget andet, så var jeg blevet arbejdsløs og vidste ikke helt, hvad jeg skulle give mig til. Så sådan lidt, bare for at prøve det, så søgte jeg ind på Journalisthøjskolen. Og så kom jeg ind, og så tænkte jeg, nå, jamen, så prøver vi det. Så det var sådan, det blev til noget. Ja. Hvordan kom du med i Forræder? Ja, det var jo et skridt i en lidt anden retning i forhold til, hvad jeg har prøvet at lave før. Og jeg blev simpelthen spurgt, jeg blev ringet op af dem, der ligesom skulle sammensætte det første Forræderhold, som så spurgte mig, om jeg havde lyst til at være med. Og til at begynde med, så tænkte jeg, det skal jeg bare ikke, fordi jeg tænkte ikke lige, det var noget for mig. Men jeg har en søn, som er utrolig glad for sådan noget reality-tv og sådan nogle konkurrencer på tv. Og han var meget sur på mig over, at jeg altid sagde nej til de ting, jeg blev spurgt om. Så tænkte jeg alligevel, at det her lød lidt sjovere, fordi det var sådan lidt mysterieagtigt spil. Så jeg besluttede mig for, at han måtte bestemme, om jeg skulle være med. Så jeg gik ind til ham og forklarede, hvad det gik ud på, og så sagde han, det skal du. Og så sagde jeg ja. Så det fik han lov at bestemme. Skal jeg holde din mikrofon, mens du bladrer? Kan det gå? Ja. Hvordan var det at være med i Forræder? Altså, det var jo sjovt. Og det var jo... det var også hårdt, vil jeg sige. Det var meget intenst at være med, fordi vi var jo på det slot, som det hele foregår på, fra morgen til aften. Vi boede der simpelthen, og vi havde
ikke rigtig nogen pauser, i hvert fald ikke sammen. Så vi var hele tiden overvåget af tv-folkene, der var hele tiden kamera på. Og det første, der skete, når man vågnede om morgenen, det var, at man fik sin mikrofon på, så man havde den, når man gik ned til morgenmad. Og så blev vi sådan overvåget, hvis der ikke var kamera, og vi bare begyndte sådan at tale om spillet, så kom der nogen og sagde, det må I ikke snakke om nu. Og hvis man skulle på toilettet, så skulle man følges ud på toilettet. Og man havde afleveret min telefon til holdet, så jeg havde min telefon i en halv time hver aften, hvor jeg så kunne skynde mig at ringe hjem til min søn der, så han kunne hjælpe mig med, hvad jeg nu skulle gøre i spillet. Ikke? Så det var faktisk ret hårdt at være der, fordi man var så isoleret sammen. Og så kan jeg godt betro dig, og det skal I ikke sige til nogen, men altså maden på det der slot, det var ikke alt for godt. Så det var lidt kedeligt. Så når man endelig havde en pause, så skulle man have noget godt at spise, og så var det ikke så godt. Det blev bedre hen over ugen, men der var nogle dage, hvor vi tænkte, ah, skal vi spise det der? Skal jeg bladre for dig? Ja. Jeg kan godt se, at de er lidt dumme, de der papirer. Du har lidt sådan et dejligt system, ligesom dronningen der, kan jeg se. Ja. Hvad tager du med derfra, da det var slut? Altså jeg vil sige, at jeg tager først og fremmest en hel masse nye venner med. Fordi jeg mødte jo virkelig mange søde mennesker under Forræder. Og det der cast, eller den der gruppe af mennesker, der var med, det var ikke rigtig nogen, jeg kendte i forvejen. Og der var også nogle af dem, jeg ikke vidste, hvem var. For eksempel de to, jeg startede med at blive forræder med, der var jeg sådan lidt, hvem er det? Men jeg lærte dem jo at kende undervejs, og jeg vil sige, selvom jeg troede, at de alle sammen ville være meget sure på mig til sidst, så er vi faktisk rigtig gode venner, og mange af os ses også stadigvæk. Så jeg vil sige, det vigtigste, jeg har taget med, det er nok to ting. Det er, at det er okay at sige ja til noget, bare fordi det er sjovt, og så har jeg fået en hel masse nye venner. Hvad skete der derefter, at du forlod Forræderen? Altså, mener du, hvad der skete i programmet, eller hvad der skete med mig? Da du gik ud der ved efter. Lige da jeg kom ud af døren, ja. Der. Ja, ja. Ja, det er nemlig meget interessant. Jeg var ret træt til sidst, ikke? Jeg havde jo været i gang i næsten en uge, og det var den næst sidste aften, jeg blev sendt hjem, forvist, som det hedder. Så jeg var meget lettet og glad, og jeg havde pakket min kuffert, for jeg vidste godt, at jeg nok skulle hjem. Men da jeg så lige kom ud, så lige uden for døren, der står der en psykolog, som arbejder for produktionen, fordi man bliver lidt påvirket af at være der, så de skal jo sikre sig, at vi har det godt, når vi kommer ud og lige er blevet stemt ud af alle vores venner. Ikke? Så der stod en psykolog og kiggede på mig og sagde, hvordan har du det, og er du okay? Og jeg sagde bare, ja! Jeg skal hjem. Jeg var så glad for, at jeg måtte komme hjem nu. Så det, der skete, da jeg kom ud, det var, at jeg skulle lige tale med ham der psykologen. Og så skulle jeg lave noget interview og fortælle, hvordan det havde været. Og så gik jeg op på mit værelse og hentede min kuffert. Og så kørte de min bil frem, for den havde de også taget. Og så kørte jeg hjem til min familie, og dem trængte jeg til at se. Ja. Hvordan er det, får man løn for at være med? Ja, det gør man. Man får et honorar for at være med. Men jeg må ikke fortælle, hvad man får, fordi det har jeg skrevet under på, jeg ikke siger. Men det er jo alle dem, der er med, de tager jo tid ud af deres kalender, hvor man ikke kan arbejde. Jeg arbejder jo normalt ved sådan noget med at rejse rundt og holde konferencer, så det kunne jeg ikke i den tid. Så man får en løn, sådan så man kan klare sig, selvom man ikke kan gå på arbejde, mens man laver det. Har du nogle fremtidsplaner? Jeg har masser af fremtidsplaner. Jeg har både sådan nogle arbejdsmæssige fremtidsplaner. Jeg laver masser af fjernsyn lige i øjeblikket. Jeg laver et nyt program på DR2, som jo lidt er for sjov. Jeg laver et program, der hedder Den tid på ugen, som er, ja, det er noget værd fis, kan jeg vist godt sige her, ikke?
Og så skal jeg også lave et nyt program på en anden kanal, som kommer til foråret. Men det må jeg slet ikke sige noget om. Det er meget hemmeligt alt sammen. Meget hemmeligt alt sammen. Og så har jeg også nogle private planer. Jeg er ved at planlægge min ferie næste år. Jeg skal en tur ud og rejse, når det bliver vinter og koldt. Så stikker jeg af til noget sol i en uges tid. Det går jeg og planlægger på lige nu, så det tænker jeg lidt meget på. Jamen, det var det hele. Var det det hele? Tusind tak, fordi du vil være med. Det var en stor fornøjelse. Det var en stor fornøjelse. Må jeg give dig hånden? Kan du holde mikrofonen og papirerne og alt muligt på en gang? Det var en meget stor fornøjelse. Tak, fordi I ville komme og snakke med mig. Jo. Det var jeg jo, virkelig tak. Glad for. Og tak til alle jer, der så med. Smil TV Aarhus.